Så vi skal have 4 wins. Er det et til game mere, så er det en vold ankel, eller er det en vold ankel nu? Game mere. Nu skal I på kanalen sige, hvad vi skal tage aftensmad. Så hvis nu jeg siger her, ja eller nej, er det her dyrt? Du skal jo ikke spørge dem om det. De er jo bare fattige, små ligespillere. Yes, de synes alt er dyrt. Good to know. Bare køb det, skal du. Køb det dyreste. 40 stykker for 425 kroner. Det er jo faktisk helt fuldstændig vanvittigt. Jeg betaler 10 kroner per styk. Kan vi godt få det der Futumaki? Skal det smage godt? 10 kroner per styk, det er crazy. Det kan jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke få mig selv til. Skat, det bliver ikke sushi. Ej, jo. Det bliver ikke sushi, nej. Jo. Nope. Budgettet er max 200 kroner ja, i alt. Ja, nu finder jeg det. 200 kroner i alt, max. 200 skat, kroner skat, det i kan alt. Vi jo ikke gøre. Skat, jo, ej, det kan man godt. Ikke det kan på man Vok, godt. Jo. Du har fået 50 kroner. Bestil og brug hans kroner. Tak, Sebastian. Hvad sendte han? 1 krone? 50 kroner. 50 kroner? Okay, dit budget det sted er 250. Yes. Ej, vi får 1000 tak, Riggs. Vi har fået 350, eller nu, budgettet er på 350 kroner. Skal vi have sushi, skat? Nej, vi skal ikke have sushi. Vi skal ikke bestille 50 kroner til, så køber vi sushi. Nej, skat, lad være med at sende penge. Hvad mener du? Vi skal ikke sende penge til sushi, skat. Det spilder penge. De har jo lyst til det. Du skal betale 50 kroner for, at du får 5 stykker sushi. Du må godt udnytte din chat, jo. Nej. Jeg ved ikke, om Ash er et dårligt pick. Her, Sofie, løb ham ned. Sofie, kom. Sindssygt det der. Vanvittigt spillet. Har du ikke i? Spil. Skat, jeg er en auto-attack, og så er jeg død. Så spil dig fucking selv i aften. Sofie, fornøjelse. Fornøjelse. Nej, ikke kig på min ward. Fuck, det er for en klapskin, du har. Den er sød. Vil du høre hans navn? Ja. Alfred. Giv mig det bedste popsmoke, hør. Ej, lad være. Nej. Vi er bare gode til noget forskelligt, skat. Hør. Klarer du det, skat? Au. Ej, skat, pas på. Jeg har ikke noget. Jeg er fucking død, Sofie, på grund af dig, altså. Du troller så fucking meget, skat. Ej! Tag dig tilbage! Fuck, ej, ikke det der, hvor du bliver seriøs. Nej. Nej, chat. Chat, det skal I høre det her. Han kaldte mig chat i går. Nej, jeg gjorde ej. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ej. Ej, skat, nu går du ud og griefer den. Og du sagde, du godt kan lide at få den i numsen. Det har aldrig nogen sagt. Og du sagde på et tidspunkt på din stream, at du var til mænd. Så jeg tror sådan low-key, at du er... Altså, bøsser, det er okay. Altså, okay. Jeg er også biseksuel. Altså, det kan vi godt være sammen, skat. Okay. Mm. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg er homoseksuel. Jeg har sagt, at vi alle sammen har prøvet at tænke over, om vi er homoseksuel. Det er det chat, hvis du har prøvet at tænke over det. Så fejlte jeg bedømt dig, det er også okay. Ej, jeg skal faktisk virkelig begynde at ramme mine abilities, kan jeg godt mærke. I'm that guy, you feel me? Jeg skal ikke tro, han er noget ham der. Exposed. Oh shit, hjælp. Ej, hvor jeg tilter, jeg gør. Åh, vi skulle fucking bare bestille det lorte sushi, vi skulle. Jeg tilter, jeg kan ikke koncentrere mig om gamet. Vi sidder snart om sushi. Åh, hvor mange donuts er vi på? Det ved jeg sgu da ikke. Har jeg en counter? Nej. Cool backline. Åh, løb. Du bliver nødt til at tage den. Hvad nej, laver du? Hvad fuck er det for en vej, du skal hen? Skat. Jeg hader dig, for jeg hader dig, okay? Hvorfor tog du også Ash, Rasmus? Det er jo ikke på grund af Ash, skat. Jo, jeg siger, det er. Du skal tage den. Jamen, for mig. Prøv nu at høre, hvis jeg nu havde taget den for dig, så havde du bare stået her jo. Nej. Og så var du nødt til at løbe ud, du havde været død alligevel. Nej, Rasmus. Jeg havde ej. Altså.
For helvede, mand. Support har også et hjerte og følelser. Men du jeg skal ikke tage en skid for dig, hvis jeg ikke gider. Så du kunne bare tage en ordentlig champ. Altså, det er ikke hvad man sidder og pamping, du har hardstock selvfølgelig. Du har hardstock selvfølgelig. Ja, du kan ikke engang carry noget selv, det er jo jeg er trænet. Jeg er challenger. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Sæt dig på den. Nu kan jeg have den her. Se den her arrow. Boom. Det er huge det her nu. Jeg kommer. Det er huge. Hvis jeg dør her, så mener jeg, så hvis jeg lige vil gøre mig. Mener du det der? Se, jeg har fucking smadret et eller andet lige om lidt. Har de alle sammen et HP eller hvad? Ej, jeg fucking går helt amok lige nu. Hvis han flash... Ej, altså... Lad nu være med at have flash stadigvæk. Er du idiot? Har du ikke brugt den før? Vi kan altså, ikke carry det her game, nej, altså. Nej, altså, ja, jeg behøver heller ikke at komme fucking gold. Altså, ej, altså... Bare løb den ned. Du kommer selv, jeg har stoppet dig. Jeg løber den ned. Lad være med at løbe den. Lad være med at løbe den. Lad være. Jeg gør det. Det er dine games. Jeg gør det nu. Det er dine games, det her. Lad nu være. Jeg gør det. Ej, hvor er det sygt. Hvor er det sygt, det her. Altså, jeg bliver løbet ned, imens jeg prøver at booste dig. Sofie, kom med... Ej, ej, men altså, du er helt kukkeluk. Rasmus, tror du, mine games er for sjov? Hva? Så du sidder og pikker ass? Det er dig, der spiller fucking... Ej, nu dør mit jeg liv. Igen. Jeg er så træt af det her. Jeg ved, at tage fucking flash ud her. Altså, rent mig. Ej, vi surrender bare lidt af her. Det er okay. Jeg behøver ikke at vinde det her. Så skal du give mig massage i aften. Yes! Nu fucking går vi ind her, altså. Glem. Er det okay derovre? Kom, Olaf er ved. Vi skal spille rundt om ham. Sofie, vi skal spille rundt om ham. Jeg har et på. Hey, flash, hey, flash, flash, jeg er lige glad. Sindssygt det der, Sofie. Det var mit alt. Det var ja, mit alt. Ja, din lille. Godt spil. Hvad? Altså, nej, skal hjælpe mig? Har du noget? Har du noget? Nej. Hvad skal jeg gøre? Bro, hvad er det her? Vi altså? Gør bare en lidt sur. Det betyder ikke, at man er uvenner. Jeg er så fucking træt af det her lorte forhold. Hvad? Ej. Jeg skulle aldrig have været med på det. Nej. Lad os nu gå væk. Vent. Det er just det der. Vi bliver nødt til at løbe. Jeg tager den for dig. Du tager det er fucking tak, skat. Vi spiller. Du er ikke død. Nej, jeg er altså den bedste i hele verden. Nej, jeg tror også, Sofie. Jamen, det er fordi, du larmer. Åh, oh, skat. Har jeg godt fortalt dig, at jeg ikke tog til Amsterdam, men jeg tager til Wien i stedet for. Wien? Hvorfor? Ja. Østrig. Ja. Nej, Sofie, igen. Jeg kan ikke koncentrere mig. Altså. Det er jo ikke min skyld, at du overextender og ikke har noget makro. Jamen, jeg sidder og hvor tænker makro? På, hvad du skriver og ser, siger. Har det også lidt, hvis man ikke... Altså, hvis man stoler på sin kæreste i Danmark, hvorfor stoler man så ikke på sin kæreste, imens personen er ude at rejse? Det giver jo ikke mere mening. Så hvorfor skulle du have det dårligt med, at jeg rejste? Kom så, skat, du har den! Ej, det laver dårligt ånd. Bro, mener du det der? Hvor er min situ... Jeg fucking smadrer et eller andet snart. Han står midt og shopper, imens de er på baron. Jeg kommer her. Lad os spille den. Er du her, Sofie? Er du her? Der kommer arrow her. Ja. Der kommer arrow. Lad os nu spille den. Hvad laver han? Ej, ups. Jeg kan ikke hjælpe dig, skat. Jo, måske med lille E. Her. Det er just det der. Åh, mit E redder dig. Oh. Mit E redder dig, skat. Så er du det. Nej, nice, skat. Godt spillet. Har du fået rykket ørerne? Nej. Det er just det her. Det er lort, det her. Hvad mener du? Det er lort, siger jeg. Hvorhenne? Glæder du til, at du fejler? Ja! Yeah! Jo, altså jo, jeg tror, det bliver fucking grineren. Men altså sådan, Dubai er også lidt underligt på
på det, nogle af de ting, de gør. Og på lidt politiske aspekter, som jeg bare ikke helt støtter dem i. Okay. Og så er det jo sådan et moralsk dilemma, om man så gider at støtte deres land og rejse til det, men altså, hey, jeg har fået rejsen gratis, så fuck min moral. Skal det gøre lidt? Bro, jeg fucking kan ikke koncentrere mig. Ej, vi skal ud her, ellers taber vi. Det er lort det her, de vinder ikke den her. You ain't that guy, you ain't him. What the fuck? Sign, kan du spørge? Hvad siger du til min ash, at den ikke er varm, altså? Du er den varmeste på bloggen. Tak, bror mand. Au, så så. Det er fedt, at vi prøver at se chatten der. Er du her? Nej. Oh, end. Nice, GG's, mand. Mad. Holy shit. Og så bliver vi i godt humør igen. 4-0 i dag. Helvede til. Og når vi er færdige, er jeg først lige begyndt. Når jeg er wavy, bliver jeg skør. Tusind tak til likør. Husk at tilbage, da jeg spillede uden løn. Nu er det show efter show. Pludselig piger, der kønt. Det er skønt. Men alt har en bagside. Nu er der ikke længere tid til at være lavsig. Jeg er aldrig alene, for mig alarm mangler tavshed. Når jeg siger hold kæft, skal du ikke blive forbavset.